Hej, velkommen til. I dag har vi taget Multitels MTE 270 med. Det er en retarmslift, 27 meter, opbygget på en Iveco. Super perfekt lift til vinduespudsning og facadearbejde. Vi har hele 17 meters udlæg på den her lift, så det er rigtig, rigtig fint på en lift, der kan køres på et lille B-kørekort. Så 250 kilo i kugen, 17 meter udlæg. Vi har et dejligt simpelt layout her på vores øvre betjening. Start og stoppe motor har vi her. Automatisk støttebensopsætning har vi her. Enten i bred stilling eller smal stilling. Venstre side, bred stilling, smal stilling, højre side. Så det man gør, det er, at man starter bilen her. Så aktiverer man støttebenene, og så får vi en opsætning, hvor liften selv nivellerer støttebenene op, så er vi klar til at køre. Når vi får det grønne lys i lampen her, så er støttebenene i orden, og så kan vi begynde at køre liftfunktioner. Det smarte ved den her Multitel MTE 270 er, at den fås med det her automatisk pakke sammen funktion. Det vil sige, når vi er færdige med vores opgave, så trykker vi bare på kom hjem funktionen, og så pakker liften selv sammen